Store opgaver i Word. Opstilling, fodnoter og automatisk indholdsfortegnelse. Det jeg vil lære dig i den her video, det er, hvordan du kan håndtere og arbejde med store opgaver i Word. Det vil sige, når der er flere sider tekst, og der skal være indholdsfortegnelse og sådan noget. Grundlæggende lærer du at arbejde nemmere, ikke slemmere i Word. Det lyder da meget lækkert, ikke? Du lærer at lave automatisk indholdsfortegnelse, og du lærer, hvordan man opdaterer en automatisk indholdsfortegnelse. Du lærer at anvende navigationsrude, så du nemmere kan hoppe rundt i dit dokument. Du lærer at lave fodnoter. Og hvis du selv kunne tænke dig at prøve det her, så kan du kopiere teksten til det, som du ser i Word om et øjeblik. Teksten ligger inde på YouTube, lige under kommentaren til videoen her. Så kan du kopiere det ind i Word, og så kan du arbejde med det selv der. Jeg har her skrevet en side, der hedder Min geografiopgave om Skandinavien. Den er ikke på noget særligt dybsindig plan, men den skulle gerne kunne illustrere, hvordan du arbejder med en opgave. Lad os starte med at tænde for navigationsruden. Du skal gå ind under Vis, og så skal du gå over under navigationsruden. Når du tænder for den, så vil du se i navigationsruden i venstre side. Indtil videre skal vi ikke bruge den, men det kommer vi til. Så går jeg tilbage til fanen hjem, og nu skal jeg arbejde med de her typografier. Hvis det er sådan, så det ikke ser sådan ud som her, hvis du har brugt det, og det har alle mulige former og farver, så kan det være en idé for dig at klikke her og så sige ryd formatering. Så får du de rigtige, så får du ryddet op i, hvad der kan være derinde. Det første, der skal ske, især hvis du har hentet tekst ind fra alle mulige steder, det er, at du markerer alt. Æble A eller Ctrl A på en PC, og så skal du klikke på normal. Så sikrer du dig, at alt, hvad der står herinde, det har den samme formatering. Så skal vi til at arbejde med formateringen. Og hemmeligheden bag ved en automatisk indholdsfortegnelse, det er, at vi bruger de rigtige formateringer. Vi skal bruge overskrift 1 og overskrift 2. Men først skal vi give den en titel, fordi titlen, det skal være med stor skrift, men den skal ikke være med i min indholdsfortegnelse. Hvis jeg skal have noget med i min indholdsfortegnelse, skal jeg bruge overskrift 1 eller overskrift 2. Men jeg bruger den, der hedder titel. Så den klikker vi på først. Så langt, så godt. Så skal vi gøre dokumentet klar, så vi kan arbejde med det. Jeg starter lige med at gå ind under indsæt. Lige for en god ordens skyld. Og så vil jeg sætte sidetal på. Sidetal nederst på siden her. Det skal der selvfølgelig være i enhver fornuftig opgave. Så kører vi op igen her. Jeg dobbeltklikker, så jeg kommer ud af visningen med fodnoter og sidehoved, og så begynder jeg på at arbejde med overskrifterne. Jeg klikker på Danmark. Hver, som du kan se, så er der et lille afsnit om Danmark, så er der noget om København, så er der noget om Sverige og Sveriges hovedstad, Stockholm, noget om Norge og Norges hovedstad osv. Danmark skal være overskriften på et stort afsnit. Den skal have overskrift 1. Og København, det er så, hvad enten de ved det eller ej, københavnerne, så er det faktisk en del af Danmark. Det er ikke sådan, at Danmark er en del af København. Det er København, der er en del af Danmark. Så ned i den underoverskrift til mit hovedafsnit, så skal det være en overskrift 2. Bemærk, at der herover til venstre, der står der nu pludselig Danmark, og der står København. Jeg har nu gjort mit arbejde færdigt. Alle hovedoverskrifterne er blevet til overskrift 1'er, og alle underoverskrifterne, København, Stockholm osv. på hovedstaden, det er blevet til overskrift 2. Du kan se ude til højre, at jeg har fået dannet et fint mønster herude, og jeg vil stadigvæk kunne bruge det til at klikke mig vej rundt i dokumentet. Men nu vil jeg gerne indsætte en automatisk genereret indholdsfortegnelse. Jeg går op under Danmark her, laver lidt plads til her, hvor jeg gerne vil have min indholdsfortegnelse. Så går jeg over under fanen referencer, og så går jeg over under indholdsfortegnelse. Hvis jeg klikker på den, så er der forskellige typer indholdsfortegnelser, jeg kan bruge. Jeg tager den her. Og vupti, så har jeg fået genereret en indholdsfortegnelse. Nu kunne jeg godt tænke mig, at Danmark startede på side 2. Så jeg går op under layout, og så siger jeg skift. Og her der kan jeg så skifte side. Nu står Danmark på side 2. Og nu skriver jeg lige et komma, og så Danmark. Fordi jeg gerne vil have det på engelsk også. Nu er det interessante så, hvad sker der med indholdsfortegnelsen? Som du kan se, er der ikke sket noget som helst, men det er helt efter planen. Jeg klikker på indholdsfortegnelsen, og så siger jeg opdatere tabel her, og så siger jeg opdatere alt,
Og så er alt i indholdsfortegnelsen, både overskrifter og sidetal, opdateret. Jeg vil nu gerne vise dig, hvordan du kan arbejde med udseendet overskriften. Hvis du ønsker, lad os sige, at ændre overskrift 1 til en rød farve, og jeg har scrollet ned på dokumentet, så du kan se en masse overskrifter på én gang, så kan du højreklikke dobbeltdup på Mac på overskrift 1, og så kan du sige rediger. Så kommer du ind i et menu, og herinde der skifter jeg så til rød farve, og så siger jeg OK. Og lige klik på opdatere automatisk her og siger OK. Og så er alle overskrifterne blevet røde. Du kan selvfølgelig altid skifte tilbage igen, hvis du vil. Det sidste, jeg vil vise dig, det er, hvordan du laver en fodnote. Jeg vil her under Sverige lave en fodnote, ved at skrive, at i Sverige bor der mange svenskere. Hvis du vil lave en fodnote, skal du ind under referencer, og her der står der simpelthen indsæt fodnote. Så går den herned og skriver i Sverige. Her skriver jeg i Sverige mange. I Sverige er der mange svenskere. Den får så nummer 1. Hvis jeg så vil indsætte en ny fodnote, og nu indsætter med vilje en fodnote op under Danmark, der skal stå for eksempel Storebæltsbroen her, jeg siger indsæt fodnote, så finder den automatisk ud af at lave en ny nummerering, og så kan jeg skrive her, så den ordner sig selv rækkefølgen. For eksempel Storebæltsbroen. Det var alt. God fornøjelse med at arbejde i Word-dokumenter.